klar til at se nogle virkelig sjove jokes? Det er jeg i hvert fald. Se nye Super Jokerne eksklusivt her på Disney XD mandag kl. 5. Klar, parat, start! Kør dig gennem morgen på Disney XD. Præsenteret af Disney Pixar Biler. Jeg har ingen venner. Hvad? Det passer ikke. Vi er jo et hold. Jeg tjener kun Ronan. Og min fader Thanos. Vent. Det var den gamle. Endelig en værdig modstander. Vi vil give publikum en oplevelse. Og det er også den gamle dig. Tag ikke så let på mig. Jeg arbejder for Ronan the Accuser. Hvilken ynkelig titel. Vi er Accuser. Denne Ronan er ingen trussel mod Drax the Destroyer. Yeah! Drax, han er en trussel mod din familie. Det var han i hvert fald, indtil vi forvandlede ham til en fedtplet på Xandar. Våger du at påstå at have udslettet Ronan the Accuser? Våger du at tro min familie? Wow! Din frækhed bliver din død. Helt nye Guardians of the Galaxy. Lørdag kl. 5:30 på Disney XD. Den beholder jeg. Nej, du gør ej. Kom så, den her vej. Er det der virkelig Ezra? Ja, for det meste. Helt nye Star Wars Rebels. Søndag morgen kl. 25:10 på Disney XD. I Lego City bliver mesterforbryderne sendt til fængselsøen. Åh nej, mesterforbryderne flygter. Vi har brug for politiets patruljebåd. Hey! Byg patruljebåden. Sæt den i vandet og fang mesterforbryderne. Fængselsø politisæt fra Lego City. Byggeplader og modeller i baggrunden medfølger ikke. Lego City adventkalender. Hey! I din butik nu. Playmobil præsenterer den helt nye politistation. Nej! Fangen stikker af! Politipatrulje! Lad os jagte ham i bilen! Og med helikopter! Vi kan også lave en vejspærring! Mission fuldført! Det nye politihovedkvarter med fængsel fra Playmobil. Playmobil præsenterer 2 tilskadekomne børn ankommer til hospitalet, røntgenafdelingen. Og operationsstuen er slet ikke skræmmende. Den er faktisk ret flot. Lad os gøre alle tilskadekomne og syge børn raske igen på det nye børnehospital fra Playmobil. Her er Baby Flurry Heart, Equestrias magiske prinsesse. Hun lyser. Og her er sutteflasken. Så oplever du magien ved venskab. Ny Baby Flurry Heart. Der er så mange steder, vi kan tage hen med venskabets magi. Det er Equestrias nye Crystal Empire Castle med Princess Cadance og Baby Flurry Heart. Sofia er en vidunderlig venskabsdukke. Her er hendes bedste ven, Kløver. Hej, Sofia. Goddag, Kløver. De snakker sammen. Goddag, Heidi. Nu er Heidi der også, så kan alle lege sammen. Hvis du trykker på hendes fortryllede amulet, kan du synge med på Sofias sange. Få os i BR. Lav din egen ønskeliste i min ønskeapp. Den er super sjov. Kinetic Sand. Klemmer alt i farverigt sand. Det er formbart. Der er så meget, man kan. Lav et lilla slot. Det er nemt. Og giv det et klem. Tør aldrig ud og nemt at samle op. Formbart sand. Color Kids Kinetic Sand. Få os i BR. Lav din egen ønskeliste i min ønskeapp. Den er super sjov. Nu kommer Store Pido. Her gælder det om at være hurtigst til at klæde de andre ud. Monsternæse. Drageører. Og på maskerne, klar, kør! Store Pido. Klæd hele familien ud. Fås kun i BR og Toys R Us. Her er Crazy Light Superspag fra Shimmer & Sparkle. Nu kan du og veninderne lave jeres egen fodspag. Den har en cool lyseffekt, der giver ekstra luksus. Fyld fodsalt i og giv dine fødder den bedste pleje. Bagefter kan du lave smukke tånegle med alle de flotte farver neglelak. Wow! Crazy Light Superspag fås i butikkerne og online.
Playmobil præsenterer en dejlig eftermiddag i Playmobil Ponypark. Først skal du pleje og kramme alle dine ponyer. Så skal du gøre rent i stallene. Og endelig køre en tur med ponyvognen. Den nye Ponypark og 4 søde ponyer, du kan pynte fra Playmobil. Toon XD præsenterer Hook versus Kanon. For power! Bella! Der er kattens mange morsomheder i Toon XD. Hver mandag til fredag morgen på Disney XD. Hvem har flest squad goals? Labrats? Eller Supersygehuset? Mig! Labrats? Jeg har hele tiden vidst, at det var mig. For det kan ikke være Oliver. Se ham lige. Eller Supersygehuset? Helt ærligt, mand. Vi har en missionsalarm. Vil du med og ikke lige lagt mærke til igen? Labrats? Men I må love mig, at I ikke gør nar af mig. Fint, jeg gør ikke nar af dig. Jeg kan narre ham i stedet. Eller Supersygehuset. Labrats vs. Supersygehuset med masser af nye bromance. Mandag til fredag 5:30 på Disney XD. Gad vide, hvilke magiske eventyr familien Russo har til os i dag. Og på magisk vis, her er de nu. Klar, parat, start! Kør dig gennem morgen på Disney XD. Præsenteret af Disney Pixar Biler. Jeg kan ikke tro, at mit